I fik begge to debut for FC Københavns første hold i Superligaen her til aften. Hvordan var det? Jamen, det var selvfølgelig fantastisk. Altså, lidt ærgerligt med resultatet til sidst, men når man kigger ud over det, så er en drengedrøm, der går i opfyldelse. Et hold, man har holdt med, siden man var 5 år. Det er jo fantastisk, og kunne sige, at man har spillet for dem selv nu, så det er jeg jo meget glad for. Hvordan var det for dig? Det var en stor oplevelse. Som Jakob siger, en kæmpe drøm, der er gået opfyldelse, som man har haft, siden man var lille, for Danmarks største hold. Det er helt fantastisk at leve derinde sammen med alle spillerne og arbejde så hårdt. Og hvordan oplevede I kampen? Du havde lidt at lave, især anden halvleg. Jamen, jeg oplever egentlig, at vi får spillet en rimelig fin første halvleg. Har rimelig styr på dem defensivt, og får selv kommet lidt frem til en lille smule offensivt også. Anden halvleg får de selvfølgelig et lidt større overtag, men vi har stadig vores chancer. Og så får de selvfølgelig på en lidt tilfældig chance deres mål til sidst, og det er bare ærgerligt, synes jeg. Men ellers synes jeg bare, at vi spiller en rigtig fin kamp overordnet set. Og hvordan var det at ligge på en central midtbaneplads i Superligaen? Det hårdeste, jeg nogensinde har prøvet, tror jeg. Man skal selvfølgelig arbejde utrolig hårdt. Og jeg gik nok lidt død til sidst, det vil jeg gerne indrømme, men jeg synes, det var rigtig fedt at løbe derinde sammen med Claudemir. Ja, jeg synes egentlig, det gik rigtig, rigtig godt. En dejlig debut for mig, synes jeg. Og hvad betyder det at kunne kalde sig Superliga-spiller? Nå, det... Jeg ved ikke så meget med lige med det, men altså, det er jo bare... Det giver jo et kæmpe selvtillid at komme ind og spille på det niveau. Altså, nu har jeg været vant til at spille i Reserveholdsligaen. Hvor man bare kan se, at der er kæmpe forskel i niveauet. Altså, der er meget mere knald på i Superligaen, og det er selvfølgelig mega fedt. Man får bare blod på tanden til at vil prøve noget mere. Så det er mere noget, sådan noget selvtillid, sådan noget, tror jeg. Som Jakob siger, tempoet det er fuldstændig anderledes. Nu har jeg også spillet en del reserveholdskampe, og tempoet, det må man bare sige, at det er meget højere. Man skal flytte fødderne rigtig, rigtig hurtigt, og ja... Det er meget, meget hårdt at løbe derinde, men det er fedt, super fedt. Og hvad kan I bruge det til i jeres videre udvikling? Som Jacob siger også, jeg kan også bruge det til, at jeg får blod på tanden, og jeg vil lære hver dag, og det er en stor del af min udvikling, det her. Og jeg er meget taknemmelig for, at trænerne har taget mig med til den her kamp. Jamen, det er jo det her niveau, jeg gerne vil ind og spille på, så jeg må hjem og analysere den her kamp igennem og se, hvad for nogle ting lykkes jeg med, og hvad for nogle ting lykkes jeg ikke med. Og så kan jeg ligesom se, hvad er det for nogle ting, jeg skal arbejde på hele tiden, for at jeg kan komme ind og spille hver gang, og ikke bare en gang imellem. Tillykke med debuten. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.